Den 21. juni var det Grønlands nationaldag, og den blev fejret på behørig vis i det grønlandske hus i Aarhus, der samtidig fyldte 50 år. Der var repræsentation af borgmester Jacob Bundsgaard, der var gudstjeneste, socialt samvær, kaffebord, og til lige med var der boder, hvor der kunne handles. Baggrunden for det grønlandske hus går helt tilbage til 1961, hvor herboende grønlændere stiftede foreningen Kajak. De synes, de manglede et sted at være, et fællesskab, et sted at have et fællesskab for grønlandske borgere at mødes, og også have et overnatningssted, når man var gennemrejsende eller var studerende. Og det blev så etableret i 1972, 1. juli 1972, og det var med hjælp fra Aarhus Kommune, og det var med hjælp fra Grønlands ministeriet, eller det derværende ministerium for Grønland. Og så fik vi huse nede ved Sønder Allé, der hvor politistationen er i dag. Og i 76, der købte Aarhus Kommune den her bygning bagved, og vi havde så mulighed for at flytte ind der. I det daglige tilbyder det grønlandske hus alt lige fra rådgivning til salg af grønlandske lækkerier. 25-årige Junarak, der er i lære som murer, har hentet støtte hos det grønlandske hus. Tilbage i 2019, sommer 2019, der har jeg altid haft en studievejleder, uddannelsesvejleder her fra huset af, og det har hjulpet mig igennem mange ting, så det har jeg virkelig. Det har virkelig været en stor hjælp. Ja. Så skal vi en tur til en af boderne. Og de fine ting her, hvem har fremstillet dem? Jeg lavede de fleste af dem. Det er så rensdyrgevir, muskelsokkehorn og kohorn og kronhjortegevir, jeg lavede det af. Og så er der lidt af mammuttand også. Og om mammuttanden tilføjer Peter. Stødtænderne, de begynder stille og roligt at dukke op nu her, hvor permafrosten den stille og roligt tør. Det er selvfølgelig sørgeligt, men det er jo godt for Mitty, fordi så kan hun få produceret lidt smykker ud af de her stødtænder, der dukker op af jorden. Hvad er sådan dine fremtidsplaner? Jamen, når jeg så engang bliver færdiguddannet som murer, så regner jeg med at flytte tilbage til Grønland. Ja.